Godmorgen, Thorsten. Det er Jan her fra Elhøjs Morgenkomplot på The Voice. Så er jeg her igen. Var det en hård dag i går? Ja, nej. Det gør jeg ikke igen. Det gør jeg aldrig nogensinde mere. Lov mig det. Så skal du også love mig en anden ting. Skal du på arbejde i dag? Thorsten, skal du på arbejde? Det er ikke en pige, det er ikke en pige. Thorsten? Ja, skal du på arbejde, eller hvad? Det havde jeg ikke lige tænkt på her, måske, men altså, du er allerede over en time for sent på den. Hallo, hvem er det? Hallo, hej Charlotte. Er det en eller anden kælling, mand? Det er Jan fra Elhøjs Morgenkomplot. Prøv at lade være at lave din stemme om, mand. Jeg kan godt høre, det er dig, Lisette, mand. Lad nu være. Lisette? Prøv at høre her, Lisette. Det er en wannabe fed kold lidt, mand. Du skal ikke stjæle min støder, forstår du det? Charlotte, det er Jan fra Elhøjs Morgenkomplot. Jeg kan høre, det er dig, mand. Har du fået lavet den stifttand, jeg slog ud af kæften på dig? Nej, hvor fik du her, laks, mand. Charlotte? Hold da kæft. Og Lisette, du skal ikke ringe og tage ind i seer os nu, mand. Er du sindssygt, hvor får du? Nej. Det var sgu undskyld i morgen. Undskyld, der er lidt paranoia. Hvem er Lisette? Jeg ved det ikke. Du ved det ikke? Nej, jeg tror det. Jeg ved det sgu ikke rigtigt. Er det din gamle kæreste, eller hvad? Nej, ikke noget. Du må endelig ikke sige noget om gamle kærester, når Charlotte er nede. Så får du her laks af hende. Okay. Ninja laks, mand. Rundt i luften, mand. Dobbelt cirkuspark med begge ben op i luften på en gang. Thorsten? Ja? Skal du på arbejde i dag, eller hvad? Jeg skal lige have slukket for Karate Kid her. Du slukker dig! Hold kæft, mand. Det klarede du sgu da meget godt. Ja, de plejer altså at prale af på hende, må jeg sige. Hun er glat som en ål. Thorsten, for fanden. Nu er ikke alt om det udenom snak. Skal du på arbejde i dag, eller hvad? Lad os bare sige det. Lad os sige det. Hvad tid kommer du? Nej. I morgen tid, ikke? 10? I morgen tid. Klokken 10 i dag. Ja, det siger du. Okay, men det siger jeg til mester, så. Må jeg kæmpe op på det, vel? Nej, det skal jeg nok være med. Okay, det er en aftale. Thorsten? Jeg ringer igen i morgen, for at være sikker på, at du har været på arbejde. Vi snakkes. Okay, ja. Hej. Elhøjs Morgenkomplot. Med Audrey, Jan og Thomas Hubit. The Voice.